har virkelig trådt i nælderne den her gang. Jeg har fundet noget gift, som jeg har blandet sammen til en stærk, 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 stærk cocktail. Gæt hvad jeg gjorde med den gift. Gæt hvad jeg gjorde med den gift. Hvad har du dog gjort? Jeg har smurt den op et sted, hvor man ikke må smøre gift. Ved du hvor det er? Nej. Ved du hvor det er? Nej. Det er oppe i farfars skide. I hans skide. Der er mørkt og fugtigt. Og der må ikke komme gift i der. Hvorfor ikke? Fordi at det gør ondt op i farfars skide.